Hallas folken, det er Flødebollen her, og i dag skal vi kigge på noget mere Tubekal Wizard Tycoon. Der er noget med, der er en event, og der er vist også nogle ting, vi ikke har købt. Eller hvad? Vi lader starte med at kigge på event. Der er nemlig den her Halloween-portal, selvom det var Halloween sidst, men der var Roblox jo nede. Så der er en Candy Corn Dropper, og så er der en Spooky Island. Den skal vi lige have. Og vi skal have Pumpkin Patch. Og der er en Pumpkin Dropper. Det skal vi have. Den var ikke nok. Vi skal have 1000. Kom så, 1000. Kom så, 1000. Og det bliver jo nok noget, at vi går lidt sammen igennem de første ting her, og så sparer jeg lidt sammen, og så kigger vi på resten. lad os bruge 600 på Lightpole, så vi kan se noget. Spooky. Vi skal bruge 4000 på den næste pumpkin dropper. Det skal vi have. 4000, det har vi næsten. Sådan, nu har vi 4000. Så kan vi få den næste pumpkin dropper. Og den køber vi altså ikke. Vi kan købe nogle træer her. Og vi kan købe noget finches. Og vi har ikke råd til foliage. Hvad verden er det? Var det bare sten? Okay. Expand Island, det koster 5000, og Halloween, det koster 3000. Jamen lad os gå ned og se, hvor mange penge vi har. Så lad os prøve Expand Island. Så kommer der bare sten, eller hvad der er heroppe. Foundation og træ. Ved du hvad? Jeg tror, det måske er nu på tide, at vi lige køber den her. Og så siger vi, at... Okay, der var sådan en der. Og så siger vi, at... så sparer jeg lige nogle penge sammen, eller nogle Halloween candy, eller hvad det er. Og så ses vi lige om lidt. Og jeg er tilbage med præcis 200.000. Lad os se, hvad vi kan få for det. Jeg tror også, at vi springer de der lightpoles over. De er ikke så interessante lige endnu. Vi går herop, og så tror jeg, vi prøver foundation og ser, om der ikke skulle være en eller anden dropper. Det var der. Expand foundation, og vi kan få penge herfra. Dejligt. Walls. Decoration. Okay. Flere vægge. Fireplace. Furniture. Dekorationer. Flere kandidater dropper. Ja tak. Halloween decoration.
vægge her. Køkkenkabinetter. Hvad hedder det? Vi har ikke penge til hårde hvidevarer. Komfur og køleskab og sådan. Nå, nu begynder det lys. Og så skal vi lige herud igen. Vi skal have nogle flere. Ja. Må du være, vi lige skal gå ned og købe nogle hegn, så falder vi. Så falder vi ikke ud, skulle jeg til at sige. Men det der hegn hjælper der ikke noget. Nå, lad os så købe nogle træer. Men jeg tror, at det så er på tide, at jeg sparer sammen igen umiddelbart, fordi de her penge, de fik hurtigt ben at gå på, som man siger. Vi har ikke råd til den der, vi har lige råd til den her. Jamen, ved du hvad? Så vil jeg stå her i mit hus uden tag og sige, vi ses. Lige om lidt. Så er jeg tilbage med 1 million. Så lad os købe den her Destroyed Wall. Hvad kan vi ellers købe her omkring? Der må der være noget mere, vi kan købe. Nå, der er nogle vægge herinde. Dining table, expand foundation, Halloween dekorationer, lys. Åh, kan du gøre en dropper? Og nogle flere vægge. Jeg vil gerne købe væg. Porch. Møbler. Dør. Railings. Og de går faktisk hele vejen rundt. Men der var også noget herude et eller andet sted. Ej, er det så lige så, er det lige så dårligt som det andet? Yeah, man kan falde ned her. Second floor. Ja, men lad os lige gå hen og tage nogle flere penge, fordi vi har allerede brugt rigtig mange penge. Vægge. Railings. Møbler. Seng. Halloween dekorationer. Vi har ikke engang råd til den der candy corn drop, og lad os lige gå ned og hente nogle penge til den. Og så tror jeg, det er på tide at sige, at vi ses igen om lidt. Candy corn dropper. Og det, nu har vi ikke flere penge. Jamen, så ses vi igen. Lige om lidt. Så er jeg tilbage med 2,5 million. Lad os se, hvad vi får for det. Hvor hurtigt vi kan få de, de penge, ben er på gå på. Sikkert meget hurtigt. Vægge. Cage. Hallo, jeg vil gerne købe den der. Bare spørgsmål og spørgsmål. Halloween dekorationer. Noget lys. Nogle vægge. En loft. Candy corn dropper. Ja tak. Så får vi lige, vi går lige ned og henter nogle penge. Var der mere herinde? Der var ikke mere herinde. Vi skal op på loftet. Eller det der kommer til at blive et loft. Decoration. Furniture. Og så er der noget herude. Overhang. Halloween dekorationer. Og railings. Lad os se. Hvad mangler vi så? Er vi færdige? Jeg synes ikke, den kan finde. Lad os lige prøve at gå igennem. Der er ikke noget herinde.
Der er ikke noget herinde, vi mangler. Der er... Jeg vil sige, skal man ikke kunne åbne den her, eller hvad? Eller det er måske ikke noget, vi skal bruge til noget. Der er ikke noget herinde. Der er et eller andet dernede. Ja, den har vi bare ikke råd til. Lad os lige gå ned og hente nogle penge. Vi har stadigvæk ikke råd til den. Som om den ikke virker, den her. Sådan der, så har vi råd til den her. Og så kan vi... Sit. Sit. Drive. Hvilken vej kører vi? Vi kører den her vej. Lad os prøve at køre lidt op. Se om vi kan køre op. Men man skal måske slet ikke kunne komme derhen. Det er måske ikke meningen. Fordi jeg ved, at man kan kigge herind. Men det er måske ikke meningen, at man skal komme ind. Lad os prøve at tage tilbage til menuen. Jeg tror nemlig, vi har gennemført Halloween-delen. Men jeg mener, at der er nogle opdateringer, som vi ikke lige har kigget på i main-delen her. Der er i hvert fald nogle ting der. Men lad os lige gå ind og kigge på eller samle nogle penge op, da vi har lidt flere penge. Der er i hvert fald nogen der, hvor vi skal op på. Vi skal opad, og så skal vi den her vej for at komme opad. Sådan der. Hvad er det inde? Er det en bil herinde, vi kan køre? Vi kan køre en 4-hjuler. Lad os prøve den der. Hvad var der så? Så er der noget nede ved lufthavnen, eller hvad? Jeg kører lidt hurtigere. Hvad er det nede ved lufthavnen hernede? Hvad kan vi gøre hernede? Vi kan købe et eller andet hernede. Vi kan købe. Vi kan expande island for 5 millioner. Så skal vi købe en jordsteg. Skal vi købe hvad? En runway til? Okay. Så bliver lufthavnen lidt større. Airplane taxiway. Ja, ja. Aircraft hangar. Og hvad kan vi købe herinde? Hangar decoration. Hangar lys. Og hvad kan vi få for en seaplane? For 4,5 millioner.
Ah, sådan en plan. Ja. Og hvad har vi hernede? Station Foundation. Walls. Loggers. Nå, brandstation. Roof. Lys. Garagedør. Og hvad har vi herinde? Seatings. Lounge. Second floor. Det skal de simpelthen kravle op af stige. Lys. Dekorationer. Fireball. Vi skal ud på den anden side, kan jeg se. Det er noget på den anden side. Ja. Rescue truck. Fire rescue sign. Og nogle flag. Og et eller andet derovre. Lad os prøve den her at se. Hvad kan den? Den kan køre. Hvad har vi her? Radiator. Og så har vi et eller andet hernede. Hvor er det henne af? Er det inde i den der hus, eller hvad? Er det inde i huset? Lad os lige prøve at kigge. Er det inde i huset, at der er et eller andet, vi mangler, eller er det om på den anden side helt? Jo, by tubing boat. Okay. Var det så det, fordi nu er vi sådan jo hen til den der. Det er jo en Robux noget. Så tror jeg, det var egentlig var det. Men kan den her ikke skyde vand? Det havde da været meget godt, hvis den kunne skyde vand. Nej, vi skal ligge ned i vandet. Vi skulle skyde vand. Nå, så ligger den altså dernede. Men jeg tror også, det var det for den her episode, så vil jeg sige tak, fordi I så. Tak, fordi I så med. Smid meget gerne en like, hvis du kunne lide den. Smid meget gerne en kommentar. Del meget gerne med venner, bekendte og familier. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe. Så kan også have mere for fremtidig indhold på min kanal. Og så ses vi i næste video. Farvel, folkens.